Et af de seks temaer, vi har haft på i dag, det har været, sikkerhed bliver sexy, og med det mener vi, at det kommer på dagsordenen i den øverste ledelse her i 2017. Og det gør det af tre årsager. Det er, at hacking bliver fortsat mere og mere systematisk, mere professionelt, og det at håndtere hackerangreb bliver en disciplin, der bliver ekstremt vigtig at have styr på. Så er det Internet of Things, der kommer flere og flere devices. Det bliver at åbne op for sin infrastruktur som ladeport, og derfor få styr på alle de devices. Det kan man lige så godt glemme. Man er nødt til at tænke sikkerhed omkring det på en helt anden måde. Og det tredje, det er EU-persondataforordningen, som træder i kraft fra maj 2018, der stiller krav til, at vi skal have styr på vores data om vores medarbejdere og vores kunder.